Hej og velkommen til. I dag skal vi lige have ryddet lidt op fra første episode, hvor jeg ryddede alle hylderne. Der fik jeg jo en masse til overst på mit skrivebord. Så det vil jeg da lige have ryddet lidt af det på plads igen, så jeg kan arbejde lidt ved mit skrivebord igen. Så i dette afsnit gælder det kun lige om at få lidt ind på den hylde, og lidt ind på den hylde. Så, se med. Vi starter med den hylde herovre. Så tager vi lige og flytter et lille billede. Så synes jeg, at vi skal kigge lidt på, hvad vi stiller på hylden. Det bliver sådan noget som Westmaster. Og filmen Hannibal Lecter. Og tilhørende Blu-ray box. Vi har Robocop. Tilhørende DVD box. En retroudgave af et 8-bit Robocop figur fra arkadetiden. En hyldest til Scream-filmene. Den såkaldte Ghostface. En lille baggrundseffekt fra Movie Maniacs. Director's Cut-udgaven af DVD'en. Norman Bates fra Psycho-filmene med tilhørende baggrund fra Movie Maniacs. Det var så, hvad der kunne være på den hylde. Lad os gå videre til den næste. Hylden herover, der skal vi også lige have den tømt for billedet og Candyman og Chucky-figuren. Så lad os lige få hængt billederne af vejen. Så har vi Candyman, tilhørende film, signeret af Tony Todd. Chucky fra Barnelej, tilhørende film. Limited Edition The Book of the Dead. Book of the Dead fra Evil Dead 2. Ash med tilhørende motorsav. Evil Ash, kendt fra Army of Darkness. Vi har en limited edition fra Freddy Krueger, håndmalet. Det her det er nummer 12 ud af 500. Endnu en Freddy Krueger figur. Badekarscenen fra Nightmare on Elm Street nummer 1. En signeret udgave af Freddy vs. Jason. For at få sættet komplet, så har vi en signeret udgave af Freddys handske. Signeret af Robert Englund. Det var i hvert fald i første omgang den hylde. Så tak fordi I kiggede med. Hvis ikke I allerede har gjort det, så subscribe til min kanal. Og like denne video. Se de tidligere afsnit af de her episoder ved at klikke herop. Eller gense dem alle sammen igen. Tak for den her gang. Vi ses. Hej!